Squirrelo magic. Der var engang en ung prins, der boede i et stort og smukt slot. Slottet havde høje, majestætiske tårne, der rakte helt op mod himlen, og det var omgivet af en vidunderlig have, fuld af farverige blomster. Prinsen var venlig og havde et stort hjerte, men han manglede noget meget vigtigt. En rigtig prinsesse, som han kunne dele sit liv med. Prinsen besluttede sig for at rejse ud i verden for at finde sin prinsesse. Han rejste til et fjernt land i sydens sol og mødte en prinsesse. Men hun føltes ikke som den rigtige ven, han ledte efter. Så rejste han videre gennem sne og storm til et andet land og mødte endnu en prinsesse. Men noget føltes stadig ikke rigtigt. Prinsen begyndte at blive lidt trist, for han kunne ikke finde den, han ledte efter. En aften, mens prinsen sad hjemme på slottet, begyndte det at tordne og regne kraftigt. Stormen rasede udenfor, og pludselig hørte han en banken på døren. Prinsen skyndte sig hen til døren og åbnede den. Udenfor stod en ung pige gennemblødt fra top til tå. God aften, sagde pigen. Jeg er en prinsesse, men jeg er faret vild i stormen. Må jeg gå lov til at komme ind og varme mig? Prinsen og dronningen bød hende velkommen indenfor for at varme sig ved ilden og gav hende noget tørt tøj. Mens pigen varmede sig, begyndte dronningen at blive en smule mistænksom. Hun var ikke sikker på, om denne pige virkelig var en ægte prinsesse. Dronningen besluttede sig for at teste hende for at finde sandheden. Hun fortalte pigen, at hun ville forberede en helt særlig seng til hende, hvor hun kunne få lov til at hvile sig og sove. Dronningen gik op på gæsteværelset og placerede en lille ært under 20 bløde madrasser. Hvis hun virkelig er en ægte prinsesse, tænkte dronningen, så ville hun kunne mærke ærten gennem alle madrasserne. Pigen blev vist hen til sit soveværelse, hvor den tårnhøje stak af madrasser ventede på hende. Hun kiggede nysgerrigt på sengen, men besluttede sig for at klatre op for at sove. Men hele natten vendte og drejede hun sig. Hun kunne slet ikke finde ro, for der var noget, der generede hende. Næste morgen spurgte dronningen hende, hvordan hun havde sovet. Jeg har sovet frygtelig dårligt, sagde pigen. Der var noget hårdt i sengen, og nu har jeg blå mærker over det hele. Dronningen smilede og sagde, kun en ægte prinsesse kunne være så følsom, at hun kunne mærke en lille ært under alle de madrasser. Prinsen blev meget glad, for han havde endelig fundet sin ægte prinsesse, som ikke bare var følsom, men også ærlig. Han takkede hende for at have været så ærlig og indså, at hun var præcis den, han havde ledt efter. Hun var ikke bare en prinsesse, men også en, han kunne stole på og havde rigtig meget af. De blev hurtigt bedste venner og tilbragte meget tid sammen, hvor de delte historier, grinede og planlagde deres fremtid. Kort tid efter gjorde hele kongeriget sig klar til en stor og glædelig fejring. Prinsen og pigen, eller prinsessen, skulle giftes. Prinsen og prinsessen blev gift ved en smuk ceremoni, og hele kongeriget jublede af glæde. Og den lille ært, som beviste, at hun var en ægte prinsesse, blev placeret i det kongelige museum, hvor den kan ses den dag i dag.